I har været ude og danse i dag og lave en opvisning. Det er rigtig flot der. Kan du lige fortælle, hvor I kommer fra og hvad I laver? Ja, vi kommer fra Nakskov Idrætsmærkeforening. Og det er 6. sæson, at jeg er instruktør i Nakskov Idrætsmærkeforening i seniordans. Og vi har det jo vældig, vældig hyggeligt og sjovt, og det er jo for alle aldre. Altså, dans har jo ingen alder. Vi siger gerne, jamen, selvom det er seniordans, så siger folk, ah, det er da vist kun for sådan gamle mennesker, ikke? Men dans har jo ingen alder, og vi siger, at vi er unge, der er blevet ældre. Og den yngste er 52, og den ældste er 90. Så det spænder meget, meget vidt. Ja. Hvad gør man egentlig, hvis man vil med ud og danse med jer? Jamen så, vi har jo også en hjemmeside. Dansk Seniordans har en hjemmeside, og også vores lokale region syd for Strømmen. Eller også så går vi ind i vores forening i NIMF og ser. Og vi danser hver torsdag. Det gør vi i sæsonen, og så også her i sommersæsonen, der har vi også hver torsdag eftermiddag. Og man kan bare komme, man kan møde op, og man kan få en prøvetime. Så der er ikke... Og vi danser fra klokken 1 om sommeren, og så til halv. Jeg ved ikke, om du lige har sagt det, men hvor mange år har du egentlig været træner i NIMF? Jamen, det er min 6. sæson i år, jeg har været træner i Nakskov Idrætsmærkeforening. Ja, det er det. Så, ja. Og vi er to hold, og jeg har 50 dansere. Men der er altid plads til flere. Alle er velkommen.